Goddag. Jeg hedder Gitte. Gitte Nielsen? Ja, Gitte Nielsen. Hvor var du henne torsdag nat? Hvor jeg var torsdag nat? Ja, jeg var vist ikke så mange steder. Jeg sad jo her i spjældet. Ja, det vil sige, at jeg lå faktisk og sov. Altså lige indtil der kom nogen ind i min celle. Så du hvem? Nej, jeg så ikke, hvem det var. Det var i hvert fald en, der var ret stærk. Stærk? Ja. Altså en, der var i stand til at holde mine arme nede og lægge den der ildelukkende klud hen over min næse og mund, så jeg ikke kunne trække vejret. Det var rigtig ubehageligt. Jeg prøvede at råbe, gøre et eller andet. Så gik det op for mig, at det hele måske bare var en drøm. Og så husker jeg altså ikke så meget mere. Hej, jeg hedder Helle Christiansen. Jeg håber, I kan bruge mig til jeres projekt. Glæder mig til at høre fra jer. Hej, jeg hedder Helle Christiansen. Jeg håber, I kan bruge mig til jeres projekt. Prøv lige, kan vi lige tage det? Brug jer. Jeg håber, jeg kan bruge jer. Hej, jeg hedder Helle Christiansen. Jeg skal lige have... Nej. Det er meget, meget højt. Okay. Prøv at gøre igen. Okay. Hej. Bare stop. Okay. Okay, jeg tager lige en ny, ikke?